Goddag derude, Brice her. Velkommen til endnu en video her på kanalen. Hvorfor sidder jeg med to toiletruller her i hånden? Ja, hvorfor gør jeg det? Det er fordi, at forleden dag, der lavede jeg en video, hvor jeg jonglerede med toiletpapir og tog faktisk 240 jongleringer. Jeg ved ikke, hvad verdensrekorden er, men det var i hvert fald rigtig, rigtig mange. Det gjorde jeg lige herovre bagved. I disse tider, jamen, der skal vi jo være hjemme, så jeg synes, det er fedt, hvis jeg kan aktivere folk derhjemme til at skal jeg sige, komme ud, altså ud i baghaven, hvis man har det, eller så bare et eller andet sted ind i huset og lave lidt, om det så er med en fodbold eller nogle andre ting. Men den her gang, der var det altså toiletpapir. Så jeg lavede en video, hvor jeg bad jer, der følger med, om at sende mig clips, hvor I laver ting med toiletpapir. Og jeg ved ikke helt, hvad jeg skulle forvente, og hvor gode I rent faktisk var. Jeg havde ikke forventet at få så mange clips ind, som jeg har modtaget, for jeg har modtaget sindssygt mange, flere hundrede clips. Så derfor så var jeg simpelthen nødt til at stoppe den her challenge rimelig hurtigt, fordi jeg kunne simpelthen ikke have flere på min telefon, og ellers så ville den her video blive meget længere end den er i forvejen, for den bliver rigtig, rigtig lang. For der er så mange af jer, der har sendt en masse fede clips ind, og det er virkelig, virkelig fedt. Og der er også mange fodboldspillere, der har jongleret med de her toiletruller, ikke lige de her to, men nogle andre nogen, blandt andet Messi. Hvad var det? Der er mange forskellige, der har jongleret med toiletpapir. Så alle de clips, I har sendt ind, jeg håber, jeg har dem alle sammen med. Hvis der er nogen, der ikke er kommet med, så er jeg virkelig ked af det. Jeg har virkelig fået mange beskeder, og det kan I også regne ud, når I kommer til at se alle jeres clips her til sidst. Og det er også derfor, videoen er så lang, som den er. Men Messi, han har jongleret altså også med toiletpapir her. Og i forhold til det klip, Messi har lavet, sammenlignet med nogle af de clips, I har lavet, så synes jeg faktisk, I klarede det meget, meget bedre end Messi. Nogle gjorde måske ikke, men der var også nogle andre, der var vildt dygtige til det. Så jeg tænker, at vi starter med at se de professionelle fodboldspillere jonglere med toiletpapir, og derefter så får I lov til at se alle jer, der har sendt de her clips ind til mig, forhåbentlig alle sammen, bagefter. Ja, det var de professionelle. Nogle klarede det godt, andre klarede det mindre godt. Nogle kunne nogle tricks. Det kan I helt sikkert også. Mange af jer derude, der er også nogen, der bare jonglerede lidt, eller lavede nogle trickshots, sparkede det hen i alt muligt forskelligt. Jeg sagde til jer, at det handler bare om at være kreativ, og det må man sige, at mange af jer har været. Så det er jeg virkelig, virkelig taknemmelig for, at I har sendt sådan nogle fede ting ind til mig. Virkelig fedt. Så husk at like videoen her, hvis I glæder jer til at se alle de clips her lige om lidt. Og så kan I også kommentere ned i kommentarfeltet, om I synes, vi skal, eller jeg skal lave flere af den her slags videoer, hvor vi måske tage nogle andre ting, man har i hjemmet og jonglere med og lave nogle andre ting, så vi kan få aktiveret så mange som overhovedet muligt og lave en masse sjov og ballade sammen i de her svære tider, hvor vi skal være derhjemme. Så like gerne videoen nu, og så får I lov til at se alle de clips, I har sendt ind. Find nogle popcorn, noget andet, sæt det tilbage og nyd et helt show af folk, der jonglerer og laver lækre ting med toiletpapir. Tak til alle jer derude. Yeah, talk!
Here, just go back, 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 back. Thank you.
Thank you.
Det har simpelthen været en fornøjelse at sidde og se alle jeres clips igennem. Jeg prøver at svare så mange som overhovedet muligt på Instagram, på mail har vi bare gemt dem. Og hvis der er nogen, der har skrevet efterfølgende og jeg ikke har svaret, så beklager jeg. Det er simpelthen fordi, der er kommet så mange beskeder ind, og jeg har simpelthen ikke kunne følge med. Så jeg har bare downloadet alt dem, jeg kunne få downloadet ned, og så har jeg sat dem i videoen her. Så jeg håber, I har nydt det, og håber, I har lyst til at lege med igen en anden gang, hvis vi laver en anden challenge. Det har også været en fornøjelse at se, hvor gode I også er, og hvor dygtige I er til at jonglere. Jeg blev helt overrasket, at nogle af jer er virkelig, virkelig gode, og så er der også andre, der bare laver lidt sjov med det. Men ved jeg, i sidste ende, om man er god eller ej, det er ikke det, det handler om. Det handler om at have det sjovt, for vi lærer nogle fede ting. Så er det selvfølgelig fedt, for vi lærer nogle fede ting, så handler det bare om, at vi har haft det sjovt og lege lidt med noget toiletpapir. Så jeg håber, I har nydt at være med, og jeg håber, I har nydt at se videoen. Like den selvfølgelig gerne, og abonner på kanalen her, og tilføj mig på de forskellige sociale medier, så kan I også følge med de andre steder, og se, hvad det er, jeg går og laver i de her tider. Og det var også egentlig meningen, at jeg ville have givet en masse shoutouts i den her video, men fordi der kom så mange clips ind, så kunne jeg ikke nå at notere alle navne, fordi det gik simpelthen så hurtigt, og min bakke der blev fuldstændig proppet. Men her til slut, som end frame, hvis man kan sige det sådan, der var der faktisk en, der tog over 150 jongleringer med en toiletrulle. En ung knæk fra Danmark. Virkelig godt gået.